Nej, det slutter bare. Ja. Jeg glæder mig ikke til at skulle hjem. Det bliver virkelig noget. Og så bare sådan, ja, jeg ved ikke sådan, nu der er også sådan afslutningskoncert og sådan noget, så jeg ved ikke, hvordan man heller skal gøre det. Nej, vel, det er sådan, det er ret nervepirrende. Ja. Og hvad fanden man skal lave bagefter. Skal man tage et semester mere eller sådan noget? Ja. Så ja, jeg tænkte på, hvad gør I egentlig med sådan afslutningskoncerten? Sådan, tænker I optræde eller? Ja, helt sikkert. Ja. Johannes og Mikkel mangler en forsanger. Nå. Det skal sgu da være mig. Selvfølgelig. Jamen nej, Samuel. Skal du ikke optræde? Samuel. Med? Skal du ikke optræde? Nej, det tror jeg sgu ikke. Hvorfor ikke? Du kan give også en minikoncert nu. Ja, altså. Jeg vil gerne have dig synge. Altså, mener I det? Ja, hvad? Er det ikke det, jeg lige har sagt? Kom nu, bare synge. Det var jo ikke sådan. Det var jo bare... Ja, sorry. Ja. Det var bare for sjov, mand. Bare sæt dig ned. Ja. Slap af, bro. Ja. Ja. Så er det egentlig det der med, at Oskar tog en guitar den dag? Ja, det var virkelig dårligt stil. Virkelig en idiot. Men har du taget en beslutning i forhold til koncerten? Nej. Men altså, Johannes og Mikkel, de mangler en forsanger. Du kan jo skrive dig på. Det tror jeg sgu ikke rigtigt. Ej, kom nu. Altså, du synger jo godt. Du vil jo gerne. Du har ret, ja. Altså, jeg ved sgu bare ikke rigtigt. Det siger du altid. Lov mig at tænke over det, okay? Lover du? Det lover jeg. Klar i 10 minutter, hvor du var henne? Var det ikke først nu, vi skulle... Jo, for 10 minutter siden, lige præcis. Men lad os bare komme i gang, skal vi? Ja, okay. Ja, du ved godt, du skruer en bas til det der, ikke? Jo, det skal jeg nok. Vi kører! Jeg vil lige høre, om I stadig mangler en forsanger her til koncerten. Altså, der var en del, der har søgt, ikke? Det var egentlig også bare mest, at hvis I stadig mangler, så... Desværre, Simon. Vi sidder lige over. Okay, det skal ikke være, fordi I tror, jeg kan synge af. Samuel, nej. Pladsen er udfyldt. Men altså, det er jo ikke noget personligt, Samuel. Det er også bare mest, fordi... Samuel, vi sidder jo over. Vi bliver nødt til at gøre os klar til koncerten. Sådan her. Kan vi få dig til at hoppe afsted? Tak. Kan vi få noget lyd på den der derovre? Ja. Men altså igen, Samuel. Det er jo intet personligt. Yeah.
tror jeg, han kommer mere med i vores bane. Du prøver ellers at være rigtig sød ved ham. Ej, men kig på drengen, han er en idiot. Han kan ikke bidrage med noget. Det kan nok ikke, han har i hvert fald ikke vist noget hele semesteret. Nej. Fucking doven, mand. Jeg forstår slet ikke, hvorfor han er. Nej, det vender jeg heller ikke. Han er fandme ringe. Han kunne sagtens bare tage hjem, og der er ikke noget, du ikke kan. På listen? Nej. Det er du sikker? Altså, så er dit navn på den, ikke? Altså, hvad sker der? Er det koncerten, min eller? Min mand her snakker med koncert. Hvorfor ikke? Du har ventet på det hele året. Jeg tror bare, jeg dropper det. Det her er din chance for at vise alle, hvem du er. Hvad du kan. Du kan ikke bare droppe det nu. Det er ikke så folk, de dømmer mig. De dømmer mig, før de overhovedet har hørt mig synge før, så de kan bare lide. Okay, stop. Ingen har nogensinde sagt, at du ikke er god nok. Du ved ikke, hvad jeg snakker om. Hvis du ikke kan klare en lille smule kritik, så ved du det ikke nok. Hvad skal jeg snakke om? Er vi ikke enige om, det var dig, der fik mig til det her? Og det er det, jeg allerhelst vil, ikke? Ja. Så hvem fuck tror du egentlig, jeg er? Jeg mente det ikke på den måde. Hold lige kæft, Alexander. Selvfølgelig var det ment på den måde. Nej, undskyld. Du prøver på det siden dag. Du prøver på at finde ud af, hvad der foregår i mit fucking hoved. Ved du hvad? Alex, du ved ikke en fucking skid. Jeg prøver bare at hjælpe dig. Synes du selv, det virker for kan dig? Kan du ikke se, jeg er vild med dig? Kan du ikke se det? Hvad fanden mener du? Du brænder alle dine chancer af. Stille igen, stille, stille.
kan ikke bidrage med det.